Her følger en kort gennemgang af værktøjet SWOT-analysen. Du finder mere om det i kapitel 1 under detailhandelsstruktur. SWOT-analysen handler i virkeligheden om at kigge på 2 parametre, sådan helt grundlæggende. Det er det her med det interne fokus som den ene del, og så den eksterne del som det andet, altså hvor vi kigger ud af. Det er ret vigtigt at holde sig det for øje. Der er rigtig mange, der falder i vandet og får blandet tingene gevaldigt sammen. Og det kommer faktisk til at ødelægge det en lille smule, eller temmelig meget nogle gange. Det interne fokus, det er jo butikkens styrker og svagheder. Hvor er vi henne? Hvad kan vi rigtig godt, og hvor er det, vi ved, at vi skal udvikle os og blive bedre? Hvis vi kigger eksternt, så er vi jo derude, hvor vi ikke kan styre det. Og det er der, at kæden nogle gange springer af. Vi kigger på, hvad er det for nogle muligheder, vi tror, vi kan handle på ude i markedet. Vi kigger også på, hvad gør de andre? Hvad for nogle trusler er der imod os? Og det er groft sagt den her SWOT-analyse. Den kan jo give svar på, om vi har de kompetencer, vi skal have. Altså har vi nogle styrker, som vi kan bygge os større på? Nogle styrker, som vi kan blive, som vi kan arbejde med, så vi får en stærkere strategi. Det kunne jo være, at vi var vildt gode til at sælge. At vi i butikken eller i kæden havde nogle fantastiske medarbejdere, som var enormt stærke på at få leveret nogle varer til nogle glade kunder forhåbentlig. Det kunne også godt være, at vi var svage på noget af det digitale som eksempel. Tænk så en gang, hvis man har kunder, som man rigtig godt kan sælge på, og man er god til inde i butikken, men på hjemmesiden og på de sociale medier er man måske så svag, at kunderne nogle gange ikke engang kommer ind. Det duer jo ikke. Det skal vi have undersøgt, og så skal vi have sat noget i gang for at løse det. Det er noget, vi selv kan styre det her. I modsætning til alt det eksterne, som vi ikke kan styre. Så styrkerne og svagheden er noget, vi principielt set selv kan styre. Det kan godt være, det er svært, det kan godt være, vi ikke har råd til det. Der er mange ting, vi kan bruge som forklaringer på, at vi ikke bliver enten bedre, eller ja, i hvert fald ikke svagere. Men det eksterne, det er endnu sværere, fordi der må vi bare forholde os til, hvordan ser markedet ud. Der kan være nogle muligheder. Det kan være, at en mulighed er, at en naboejendom er blevet ledig, og man kan leje et lokale. Det er jo ikke noget med os at gøre. Det er jo bare et tilfælde. Og så kan vi reagere på det, om vi vil eller ej. Der kan være en masse muligheder i forhold til ændret lovgivning. Det kan være, at der er kommet flere nye kunder på markedet, som efterspørger nogle af de ting, som vi har. Men der er rigtig mange ting, som vi skal prøve at kigge på ude i markedet, som kan gøre os endnu bedre. Problemet er bare, at hvis vi kan se nogle muligheder, og der så ikke er nogen ressourcer til at gøre noget ved dem, som der står i parentes, så er det en illusion. Så hvis ikke vi har midlerne for eksempel til at igangsætte en ny satsning online, jamen så er det jo måske ikke rigtig en mulighed alligevel. Truslerne, ja, hvad skal vi tage os i agt for? Jamen der er jo kunder, som også handler hos konkurrenter, sjovt nok. Og de her konkurrenter, hvor stærke er de? Er der noget lovgivning, som gør, at vi skal være særligt varsomme? Er der nogle ting, som vi skal tage højde for allerede nu, for at det ikke bliver til nogle store trusler i fremtiden? Igen er det noget, som vi ikke selv kan styre, det er bare noget, vi skal være opmærksom på.